Hej, mit navn er Amar, og jeg er basketræner på Rand Øst. Vælger du basket som et fag, vil jeg fokusere på at gøre dig bedre som spiller. Har du spillet basket før, er det et plus, men overhovedet ikke et krav. Du kan være nybegynder, du kan have prøvet lidt street basket, men fokus vil være at gøre dig bedre som spiller. Vi arbejder med det fundamentale, som dribling, afleveringer og skud, så vi vil arbejde på din skudteknik. Basket er selvfølgelig en holdsport, så vi vil arbejde med holdet og fællesskabet omkring holdet. Vi kommer til at arbejde med forskellige plays. Vi kommer til at fokusere på forskellige angreb selvfølgelig. Vi kommer til at fokusere på forsvaret. Her taler vi om mand-til-mand og zoneforsvar. Udover at træne en masse, så har vi også nogle kampe, vi skal udspille. Vi kommer til at møde andre skoler, andre hold, så I får lov til at prøve jeres kræfter af mod andre jævnaldrende. Vi har haller, som kan benyttes, når I har fri. Så kan I spille basket, når I har lyst nærmest. Vi har styrketræningslokaler, som I også kan benytte i jeres fritid. Her kan I selvfølgelig styrketræne, men også arbejde på jeres kondition. Vælger du basket som profilfag, er der også en rejse tilknyttet. Destinationen er ikke fastlagt, men det bliver et sted, hvor basket er noget større end i Danmark.